Nu skal det handle om Nicki Minaj. Ines, hun har været inde på det her før, fordi at, den smukke med Nicki Minaj, hun har nemlig startet sin egen tøjkollektion, som du kan købe i det amerikanske Kmart. Og så kan du også købe det faktisk inde på shopyourway.com. Bare lige for info. Men Nicki, hun er altså også dommer i det amerikanske X-Factor, og hun har lige udtalt, at mens hun er dommer og laver X-Factor i LA, så vil hun bruge tiden på at lave et nyt album. Det synes jeg er rimelig vildt, men godt nok ild i røven. En ting er, at du sidder og skal være dommer hver eneste dag og faktisk køre et arbejde, der er rimelig hårdt, fysisk og psykisk, men så laver du lige et album samtidig. Det synes jeg egentlig er rimelig god stil, og jeg ser bare frem til at høre meget mere fra Nicki Minaj. Derfor får du dagens kys. Mwah!